skal der være kulturnat. Nu er det sent lørdag eller fredag eftermiddag, og folk er så småt ved at varme op til kulturnatten. Grillbarerne og slæbt grille udenfor, og slagter og så videre og griller udenfor. Nu må vi se, hvor meget der har pøttet op med ballonger. Og der er små arrangement. Selv tandlægen har slæbt på ude på gaden og lavet også arrangement på gaden. Grillbaren på den anden side af gaden har en grill ude på gaden og sætter pølser og andet godt arrangement på gaden med pølser og flæskesvær og alt muligt godt. Nu må man sige, at der er ved at være mange mennesker i gaden. Men der skal nok komme flere endnu senere. Ja, nu er der rigtig mange mennesker i gaden. Og det fortsætter sådan til hen ad kl. 12 i aften. Vælter folk op og ned ad gaden. Og så kommer der sgu en med en cykel der, og sælger noget også ned igennem gaden. Det er reklamen for Helsingør Turistbureau, kan jeg se.